Jamen, hej Tobias, det er René, der starter med at lave en lille video, hvor jeg håber, at du får et lille indblik i, hvordan mit niveau det er, og håber, at du kan finde ting til at ændre mit spil. Du må undskylde det jyske sprog, men jeg håber, at du sagtens kan forstå, hvad jeg siger. Jeg har startet 2 bord op på NL10, og det er sådan set bare for at give dig lidt et indblik i øh, mit niveau. Øh, jeg får måske lidt svært ved at så får lidt svært ved at forklare, hvad jeg gør. Det er jeg ikke super dygtig til. Øh, mit postflop-spil eller mit præflop-spil, det er bedre end mit postflop-spil. Jeg har rigtig mange leaks i mit postflop-spil. Præflop synes jeg er bedre, men der er selvfølgelig stadigvæk ting, der kan rettes. Jeg vælger kun at have 2 bord, i og med at så er jeg mere fokuseret. Jeg plejer at spille på 3 bord, og det går sådan set også okay. Det begynder at knibe ved 4 bord. Ja, det er lidt shorthanded her på det ene bord, men vi håber, der kommer flere til. Ellers har jeg måske nok ikke foldet den DM5 eller DM6, eller hvad det var, hvis jeg lige havde set lidt bedre efter. Min computer her, den synger lidt på sidste vers, så det kan godt være, at der kommer lidt pop-ups en gang imellem. Jeg racer til 4 her for at stjæle, og vi better her med vores open-ended, fordi han tjekker til os. Vi rammer vores top her, og det er vel bare skyde for value. Men som sagt, så kunne jeg godt tænke mig noget af det, som jeg skal lære. Det er helt klart at spille mere ABC-spil, samtidig med at jeg skal lære at lade være med hero call. Jeg vil rigtig gerne lære at her på bord 2 kører vi har vi ramt et mellempar. Det er lidt svært lige at sætte ham på en hånd, men jeg tror sgu, at vi better for value. Nu kom der en træls konge, men muligvis sidder han og har misset sit flush draw. Så den får en gang mere. Jeg sætter ham på et flush draw, i og med at han kun kalder, og han ikke racer. Hvis han har haft et overpar, så tror jeg, at han er racet mig. Som sagt, jeg er for dårlig til at vurdere
hvilken hånd modspilleren spiller med. Derfor har jeg også lidt svært ved at fortælle, hvad jeg gør. Jeg har nok siddet og trykket på knapper det meste af tiden, i stedet for lige at tænke over, hvad der foregår. Heroppe beder vi fra cutoff med S4. Undskyld, jeg hoster lidt. Jeg synes ikke rigtigt, vi kan bette på den der. Den rammer sådan set ikke rigtig. Jo, det kan sgu godt være, den rammer vores 9-10. Den får et skud. I og med, at vi sidder i position. Par 9, den bliver selvfølgelig også bare. Og vi folder her fra. Jeg har selvfølgelig rigtig mange leaks, og noget af det, jeg ved, jeg selv er for dårlig til, det er at vide, hvornår jeg skal stoppe, og på hvilke boards jeg skal lade være med at blive ved med at race på, eller bette. Og den der maniac-tendens, og den sidder jeg nok lidt for meget i. Jeg forsøger så vidt muligt at åbne bredere og bredere, jo tættere vi kommer på knappen, og spiller lidt mere tight her i de første positioner. Og vi kan ikke kalde med 7-3 her. Derudover så har jeg købt Diatus seminar, som jeg holdt. Det har jeg på, og har set jeres videoer, og det er super interessant. Niveauet, det er over mit niveau. Men jeg har dog stadigvæk fået en del ud af det, og jeg har jeres charge. Han viser nogle charge fra de forskellige positioner, hvordan man skal åbne fra de forskellige positioner, og i hvilken range vi skal åbne. Vi better videre her på vores flush draw. Og dem har jeg taget til mig, de charge. Jo mere jeg spiller, og jo mindre jeg spiller mit A-game, jo mere har jeg tendens til at gå væk fra de charge og søge lidt mere, hvad skal man sige, så bliver pokeren et tidsfordriv, i stedet for at så være et studie, som jeg rigtig gerne vil have, at det skal være. Jeg laver nogle dumme spil, jeg bliver for nysgerrig, og det ender som regel ud i noget lort. Jeg better S7 off her, og det gør jeg på grund af positionen. Ellers så vil den have røget i mokken, hvis jeg har siddet i cutoff eller cutoff plus 1. Sådan et board her har jeg rigtig svært ved at vide, hvad jeg skal på. Nu er det så heldigt, at han better, men det er temmelig lavt. Men jeg kan ikke se, hvad jeg skal kalde med. Med 3 spillere. Det kunne godt være, at det kunne have været det kald med den lave sizing, hvis vi kunne have været 2 spillere. S5, den ryger i mokken.
Jeg sidder lige, jeg er helt nystartet her på Bet365, og det er faktisk en konto, som jeg har åbnet med henblik på, hvis du ser noget interessant at arbejde med, og så jeg fremadrettet vil køre her på den her side. Jeg har før spillet på PokerStars med mindre heldig succes, vil jeg kalde det. Men jeg har ikke været super god til bankroll management, men jeg håber at få en lidt mere seriøs tilgang til det hele. Hvis der er mulighed for at vi kan lave et samarbejde. Jeg er selvfølgelig ikke villig til at så kaste mange tusind i pokeren, men jeg er stadigvæk villig til at give det et seriøst forsøg, men jeg vil helst starte her på NL10, og så arbejde mig lige så stille op. Jeg vil gerne være med til at lave en lidt aggressiv bankroll management, hvor vi spiller 20 buy-ins, og så når man kommer under 15, jamen, så må man rykke ned igen, til man har de 20 buy-ins igen, før man rykker op. Det tror jeg vil være med til at motivere mig. Og gøre det lidt mere interessant, i og med at jeg forhåbentlig hurtigt kunne se resultater, i og med at man stiger lidt hurtigere i stakes. Jeg har spillet poker i knap en del år nu. Cash game-mæssigt har det faktisk været noget rigtig lort. Jeg er vel en kæmpe fisk i cash game. Turneringsmæssigt har jeg klonket et par store tours, og det grunder, at jeg har et lille overskud. Ellers så mit cash game, det er meget, meget faldende indtjeningsmæssigt, kan man sige. Jeg har før gjort mig i Zoom, hvor jeg faktisk føler, at jeg godt kan være med, hvor jeg føler, at jeg spiller playerpoolen rimelig godt, men jeg har desværre et tiltgæng, der gør, at meget, meget ofte, der de winnings, jeg har haft på en 2-3 dage, så smider jeg det hele på en dag. Og til sidst, så hvis man har været et par $100 op, i og med han limper, så får den en 4 big blinds. I og med, hvis jeg får et bad beat, jamen, så kan det meget, meget hurtigt koste nogle buy-ins, og det skal jeg vende mig fra. Derfor har jeg valgt at gå væk fra Zoom, fordi at der er mange bad beats, i og med at folk spiller toppen af deres range, og den får på vores flush draw. Jeg håber, det giver mening, at jeg sidder og smalltalker lidt. Men vi er ude i her 1.14 for at vinde hvad? 1.14 for at vinde 1.4. Det er 25% plus vores S, det er vel okay. Ja, det er skidt. Ja, det var så heldigt. Nu blev jeg lige lidt forvirret. Jeg var lidt heldig derovre. Det var lidt marginalt. Det kald der. Jeg ved egentlig ikke, hvor tilfreds jeg er med det. Jeg har ikke siddet og lagt en masse mærke til den spiller her. Jeg har spiller en Bongoluna eller sådan noget.
har jeg til at spille mange hænder, Limpindale, så det kunne godt være, at man skulle prøve at komme lidt over ham. Ellers så noget af det, som jeg rigtig godt kunne tænke mig også, det er at blive bedre til at bruge mit hold'em manager. Jeg har det. Jeg bruger det ikke super meget. Jeg bruger det til at så holde styr på min egen, hvor meget jeg taber. Og det er sådan set det. Vi bliver da selvfølgelig for value her. Det er sådan set det, jeg har brugt hold'em manager til. Men det er et program, jeg rigtig gerne vil lære at bruge, og som jeg i bund og grund ser er uundværligt. Hvis man skal blive solidt vindende. Spillerne på det her niveau, de er selvfølgelig overkommelige, og jeg har da også den idé, at jeg nok skal blive vindende på dette niveau. Men derfor vil jeg rigtig gerne have nogle flere gå. Det var fuldstændig vanvittigt, det deroppe. Han får lige en lille note. Så han er nok en kæmpe fisk. Så var mit read af ham heroppe, så var det nogenlunde, at han limper en del, og han spiller nok, nu skriver han skrev den, men ja, han hyler, han skulle næsten have jeg ved ikke. Men man kan sige, det skal han næsten sige. For det viser bare, hvor dum han er. Men som sagt, jeg håber, du kan se lidt muligheder i det her. Det er ikke så mange spots, vi har spillet. Og det er heller ikke så meget, jeg har fortalt om. Heller ikke så meget, jeg har fortalt om mine hænder. Jeg synes sådan set, de har spillet sig selv, de fleste af dem. Der var lige mit heldige klonk med flushen. Det ved jeg ikke, hvor tilfreds jeg er med. Men jeg skal nok være bedre til at vide. Jeg skal være lidt bedre til at bruge potodds og være bedre til at regne dem ud. Jeg kender den der 2-4 regel. Vi bruger til at regne ud med, hvor mange outs vi har. Men når der kommer flere bord på, jamen så er det noget, der skal sidde på ryggraden, og det er ikke noget, man skal sidde og så regne en hel masse på. Jamen, derudover, der vil jeg da ønske dig en rigtig god ferie. Jeg håber, du hygger dig. Jeg drikker en kold øl eller 2. Det hører næsten til en god ferie. Ja, kongen 10 suited. Der er en masse muligheder i de kort, men det er nok bunden af vores range fra den her position.
Og der kommer et enkelt kald. Kalder han, når han har det S, eller raiser han mig. Ja. Jeg skyder, og prøver at vise, at jeg har S'et. Hvis så kommer et check raise, jamen så... Nu er vi i en situation, jeg har lidt svært ved at spille. Skal vi fortsætte med at bet, eller skal vi bare tjekke den? Jeg kunne godt forestille mig, at han kaldede med knæk dame, kong dame, eller kong knægt. Tanken den var, om han ikke ville raise med S-kongen, S-dame. Men ja, vi folder den og siger tillykke. I og med at han kalder vores bet på floppet, jeg har lidt svært ved at se, hvad vi skulle slå. Og ja, det kalder ikke med 10-4 off. Der er en limper heroppe. 2 limper. Og ja, nu sidder vi i en dårlig position til at... Og vi har en limper her også. Så den får en 4 big blinds. Vi må se, hvad han gør. Der kommer et check raise. Og jeg tænker lidt, at han kun klikker det. Hvad må det betyder? Om det er fordi, man skal lave et kald. Det kan vi ikke. På det her niveau, der tror jeg, at check raise, det er rigtig, rigtig stærkt. Jeg skal lige have fundet ud af, hvordan man auto-opfylder og så videre. Jeg ved sgu ikke, om man gør det der. Jo. Men vi Dame 10 off folder vi. Dame 10 suited kunne jeg måske godt finde på at spille. Og jeg håber, du har fået set lidt af mit niveau. Jeg kan sgu ikke engang huske, hvor mange hænder vi har spillet. Hænder spillet 28. Det var godt nok ikke mange. Skal vi lige give den 5 minutter mere, så håber der kommer et eller andet. Og knægtene, de giver næsten sig selv. Og
Jeg ved sgu ikke, om vi skal skubbe ind over. Jeg tror, vi kommer rimelig godt ind med knæk det her. Big blind, hvad sidder han med? Han kan sidde med S-kongen, S-dame. Ja, kongen 10, det var så, ja. Det var så utrolig løst kaldet, kan man sige. Det virkede vist til, at han skulle i seng nu, eller ind og se håndbold, eller hvad der lige var vigtigere. Men jeg takker. Jeg kan ikke sætte mig ind på det her. Hvis jeg sidder heroppe på knappen og havde kaldt første gang, og der var blevet kaldt her, så jeg var tredje kalder, så kunne jeg godt finde på at sætte mig ind her, i og med at han er så dyb som han er, og den anden person også vil sidde 100 big blinds dyb. Så kunne jeg godt finde et kald frem. Men lige nu vil jeg et fold. Ja, det var sgu heller ikke helt tilfreds med. Igen, jeg sidder og, i stedet for lige at følge ordentligt med, jamen så sidder jeg og klikker knapper, i stedet for lige at tænke mig om. Jeg tror ikke, han har noget overhovedet. Og ja, vi prøver at give den her. Han virker til at være meget, meget løs. Heroppe Wisdom 5-5-6-6. Så hvis vi kommer billigt til et flop, så er det vel okay. Vi better puljen for value. Ja. Så er spørgsmålet igen, han har lige kaldt med kongen 10. Den kan han selvfølgelig have igen. Men vi får det. Og så hernede er sikkert et overpar. Han better lavt her. Og, ja. Hold da kæft også. Det var et mærkeligt spil, det der. Men ja, jeg har jo ikke vundet hånden. Han vandt ved den straight, ikke? Så vi spiller bare den her orbit færdig. Og så håber jeg, at du har lidt at evaluere på. Nu håber jeg, at jeg har fået gjort det her så tilpas korrekt, så man kan se det. Ellers så må vi prøve igen. Men som sagt, jeg har hentet den der free trial version af Camtasia. Jeg vil ikke til at investere $200 i et program, hvis nu at vi ikke rigtig kommer videre. Men lad os nu se, hvad der sker. Jeg lukker ned her. Og spiller lige orbiten færdig over på det sidste bord. Det
jeg har også nævnt det tidligere, men det jeg skal være bedre til, det er at gennemskue, hvem der er de dårlige spillere, og hvem der ikke er. Det er nok min tendens til bare at sidde og klikke lidt på knapperne, hvad jeg lige synes, der er rigtigt, i stedet for at definere den rigtige, og lave den rigtige beslutning, tage den rigtige beslutning. Jeg tænker ikke så meget over mine beslutninger, og det medfører også nogle store tab en gang imellem. Jeg kunne godt tænke mig at lære at sætte lidt mere ord på mine beslutninger. Jamen, det var sådan set det. Ja, det blev en halv time. Jeg håber, du kan bruge til noget. Jeg glæder mig rigtig meget til at høre, hvad du er kommet frem til. Jeg takker mange gange, og have en fortsat god ferie. Hej.